sammen med nogen. Kom ud sammen med nogen, der har. Kun når man lige går ind. Hvordan synes du, at din selvsikkerhed er nu? Og er du blevet rustet bedre til at gå ud en anden gang, og til når du kommer hjem og i morgen osv.? 100%. Og det danner bare et grundlag for, at man kan møde mange mennesker, skabe et stort netværk og få nogle rigtige. Jeg synes, det har været super fed tur, altså, hvor man har haft en masse teorier, som er ude og prøve det hele i praksis også. Og det har været super fedt, at man først får teorien, men så også ude og prøve det hele i praksis. Og så får hjælp af guiderne til at fortælle, hvad der er rigtigt. Og man føler ligesom, at man kan gå ud og spørge flere. Altså, nu ligger der bare et stort arbejde foran en, at man skal virkelig gå ud og kæmpe for, at det her bliver ved. Men man føler, at man er kommet med. Det har bare været, at man for det første, at man har turde gå ud og snakke med, og man har kysset piger og så bare fået numre. Altså i ædru tilstand, altså man har gået i byen ædru, i stedet for at drikke sig bare en glømmet 5-6 numre og et kys, og ellers bare en masse fede samtaler og lære en masse. Jeg startede tidligt med at komme hjemmefra, og jeg havde nogle små erfaringer med det her tidligere, men vi skulle ud og møde en masse mennesker, både mænd og kvinder og forskellige ting, og jeg var meget sådan. Jeg skulle ikke rigtig komme over i starten, og jeg havde den her indre stemme, at jeg skulle være med at gå derover, og hvad gør jeg nu, og jeg har nok ikke det smarteste at sige. Så har vi været inde på en café og fået en masse information, hvor vi gjorde det i praksis, og lige præcis, hvad vi skulle sige, hvad vi skulle gøre, udstråling, og så vi så ud og gøre det. Jeg har fået en 5-6 nummer, telefonnummer, og så har jeg fået, hvor vi sådan nogle kys på kinderne og sådan ting der, forskelligt, og det er det ord fra at gå og snakke i, ja, måske 2 minutter til at komme så langt videre, for det er virkelig nogle teknikker, som samme mindset og samme idé om det. I stedet for at gå ud sammen med sine venner, fordi når man går ud med sine venner, så bliver det hurtigt, som det plejer at være. Men når man går ud sammen med gutterne herfra på bootcamp, så bliver det, altså det bliver lidt mere målrettet, det bliver noget andet, og det bliver noget andet på en god. Hvordan synes du, det har været ude i dag? Eller har været at være ude i dag? Det har været rigtig svært, men samtidig så har vi lært utrolig meget. Og jeg tror, at de ting, man lærer som day game, det er helt grundlaget for club game også. Og det gør det bare mere, hvad skal man sige, troværdigt, når man går hen og snakker med dem på åben gade og approach dem. Jeg har noget stranddate med 2 rigtig, rigtig søde piger fra Norge, som de rejser først næste fredag. Så der skal jeg nå at sætte noget op med kammeraterne. Og så fik jeg noget Facebook på 2 søde piger fra Svendborg, som vil til Bornholm. Og jeg kunne også komme til Svendborg og møde deres kammerater, og generelt så bare få rykket rigtig. Kom lige og gav en wing. Eller ja, hvis jeg gjorde det på en af de andre, så pigerne de lyste lige pludselig op, fordi man havde social proof. Og det gjorde det bare meget nemmere. Det er de 2